Han hedder Oliver. Nej, så kommer de tilbage med hele Og deres flåde. vi skal bare spille noget Nej, duo i det er dag. mig. Jeg føler, Vi at håber, at vi kan få et win. Og så kommer vi ud i rummet, og ja, okay, det er jo rumfri, kan man sige. Så er vi taget til deres hjemplanet. I Astonia. Okay, igen står vi over for et valg, og jeg kan se, hvis vi kan gå til venstre. Nej, Hey YouTube! Jeg kunne bare lige have sagt, Jeg hedder vi har Oliver. bare sat her i. Vi har bare sat. Jeg har fortalt, hvad han hedder Olli. Jeg kalder ham Olli, det er derfor, der står, han hedder Olli, men han hedder ikke Olli. Og det... Hvad for Han hedder ikke Olli i forvejen. Skal jeg lade møde dig, Kort? Nej, du er nødt til at gøre noget. Han hedder noget helt andet. I kommer til at kunne se hans navn. Nej. Når det bliver uploadet, den video her, så... Hvorfor ligger de sådan? Ja, prøv. Så står der under, hvad han hedder, og jeg gider ikke at sige navnet, fordi det bare... Hvor mange kan de har skrevet på jorden? Altså, hold da op. Jeg kan godt sige det. Dancing underscore devil. Men devil, det er bare... Det var meningen, der skulle stå døden. Det var meningen, der skulle danse med døden. Eller dancing underscore devil. Men vi har bare glemt det i mit navn, så det var bare det devil. Altså, D-E-V-E-L, så vi kan godt adde os, så kan vi spille sammen måske. Ja, jeg hedder det navn, der står i hjørnet. Det kan jeg simpelthen hedder det. Men hvis I adder os, så kan det være, at I siger ja til nogen af jer. Det er ikke alle. Nej. Vi kan kun spille op til squad. Ja, men det kan godt være, at I adder mere end 2. Men så må I spille på skift. Vi kunne også bare være sådan creative. Og så Nå ja, jeg tror nok, at jeg vil tabe, fordi hvis I har set det, så jeg er ikke sådan den bedste. Hvad tror I på mig? Hvad tror I på mig? Jeg tror, at der er nok nogen, der godt kunne dræbe. Jeg ved ikke, hvor gode dem, der ser med. Og by the way, der er kommet den her OG pickaxe. Mega OG pickaxe. Jeg ved godt, OG og det er gammelt. Det er godt, når det er gammelt. Men det er OG, den er mega skide. Den er mega skide. Det er specielt. Den kommer næsten anden tilbage. Det er den der... Jeg tror, den hedder Cold... Det kan jeg ikke huske. Men prøv at komme hen til mig. Så kan I se det. Så kan I komme. Jeg har lige købt den i dag. Det er mega OG. Det ser I. Prøv at se det. Icebreaker er også sjovt. Ja. Det er 2 OG pickaxe. Der er sådan okay. Den ene med OG. 29. Den er der. Nej. Ja. Der er Jessica. Jeg så vist en, der var længere hen, men jeg ved ikke. Jeg har det ikke. Olli. Og der er også kommet en ny dance online. Den har jeg faktisk Hvor er det den der? Jeg plagede min mor far. Jeg plagede min mor far til at få noget, men jeg kan også have det. Hvad siger du? Her, mig. Jeg har set en radio du tager over. Jeg gør lige så. Er der væk til mig? Nej, det vil ikke ikke. Du skal ikke det. Nej. Der er 12 faktisk. Står der bagved. Nej, det er bots. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Why?
Står bag en træ, der er der. Han er vej. Han tager den. Cracked. Vi mangler bare bil. Bil ham. Vi kan ikke beam ham. Jeg sidder ved at luke. Jeg følger efter ham, der er airbending. Ja, jeg har ikke airbending. Jeg har kun gjort det. GG til ham selv. Hvad? Nå, det var bare en anden en. Jeg troede, det var dig. Det var fordi, der står jo. Død. Jeg håber, det er fast her. Ja, lækkert. Jeg skal lige her. Der ligger en. Der lå en blå. Der. Det er meget godt. Har du shotgun? Ja. For helvede, jeg har været der. Seriøst, ved du hvad? Jeg har bare så sikret hver dag. Næsten hver dag til at spille application, kommer jeg her i. Det kommer aldrig. Shotgun, så har jeg en e-box tilbage, så kommer den. Men jeg fik lov. Det behøves du det heller ikke. Det behøves du heller ikke. Nå, men vi kan bare lave sådan part 2, og så part 2. Er der nogen, der siger vælge? Må en af mine venner er dræber, han er lige dræber. Au. Nu er han gør med det. Må han godt være med. Han er bedre end mig, bare det. Jeg er smidt noget. Jeg går på den. Så er det nej, Jo, må jeg gøre med? Prøv at spørge mig.
Jeg vil godt sige det, der er her. Ja. Det er fint, ja, det er klart. Jeg kommer lige tilbage. Han er i parken eller en anden chat. Nej, det kommer jeg til at sige, at jeg er vej. Nej, det gør jeg ikke. Det er også godt for mig. Kan vi ikke vide det? Ej, slet der vi. Slet har vi. Kan vi godt slet? Kan vi godt slet? Der er meget det. Det var jeg også godt spille med dig. Jeg kan også godt spille med dig. Nej, det er bare en pokker. Jeg siger bare det, altså det er ikke noget, spiller jeg ham.